Ja, så er vi klar til at lave vores system, der hedder Rig and Ride. Det er et system, vi har synes er det bedste at bruge, for det tager det halve af tiden at lægge vores logger ud, og det halve af tiden at pakke dem sammen igen. Vi skal bruge 2 meter polyline, 2 wirelås, 2,5 mm, en gummiring fra en cykelslange, en stykke bly fra en æbleskivepande, og så selvfølgelig vores logger. Så tager vi linen, laver en lyk i den ene ende med en gummistrop på. Og grunden til at vi sætter en stykke gummi på dem her, det er, hvis at vi på et tidspunkt skal have dem i et bærenet, så er det rart, at de er rullet op, i stedet for at vi bunder dem i 10 af gangen. Så fører vi den anden ende ind i hullet på lokkeren og sætter vores blystykke på hernede. I den rigtige udgave af det, der hedder Rig and Ride, der er det blyet, der kører på linen. Vi har så valgt at udvikle lidt på en anden måde, så det er vores logger, der kører på linen. Og det kan man se, det gør den her. Sådan. Og når vi så rinker det hele sammen, så har vi en karabinhage. Og den påsætter vi så 10 logger ad gangen. Når vi så kommer ud til vores spot, vi skal lægge ud, så tager vi sådan set bare den ene ende af og kaster den ud. Så skal blyet nok selv finde til bunden, og loggeren skal nok finde op til overfladen. Så hurtigt kan det gøres.